Målinger har stor betydning for vores samfund og vores dagligdag. Når vi køber et kilo sukker eller et kilo kartofler, så vil vi jo gerne sikre, at vi får den mængde, vi har betalt for. Jeg hedder Jan Hall, og jeg arbejder ved DFM, det Nationale Meteorologiinstitut i Danmark. Det vi laver på DFM er målteknologi. Vi har fokus på forskningsarbejde, hvor vi udvikler ny målteknologi, nye målmetoder. Man har tidligere defineret meteren på flere forskellige måder. Oprindeligt var det franskmændene, som fandt ud af, at de ville lave en meter, som skulle være så langt, så der er præcis 10 millioner meter fra ækvator til Nordpolen. Efter de så havde målt den afstand op, så lavede de sådan en platinstang, som så blev realiseringen af meteren, og længden af den platinstang var det, man brugte som meteren i mange år. I 1983 bliver meterdefinitionen lavet radikalt om. Nu går man over til at hækse meteren op på en naturkonstant og på definitionen af tid. Man fastlægger meteren til at være den afstand, som lys tilbagelægger i vakuum i en lille brøkdel af et sekund. Med andre ord kan den definition gengives som, at man fastlægger lysets hastighed per definition. Og det er det, man har brugt siden 1983.